De her skal på køl nu. Together we are going forever. Godmorgen venner, og rigtig mange gange velkommen til endnu en vlog på min kanal. Så blev det fandme mandag igen, og jeg vil gerne have lov til at sige godmorgen til jer alle sammen. Og nu ringer der et nummer, jeg ikke kender, og det vil jeg ikke have. Sluk. Så sluk. Det er en dejlig mandag. Der er sol udenfor, og jeg elsker det. Klokken er lige nu 9:30. Det bliver ikke en lang intro det her, fordi jeg er travlt. Jeg skal faktisk ud af døren nu. Jeg skulle være cyklet for 7 minutter siden. Men ja, det er mandag i dag, den 22. marts, hvilket betyder, at min mormor har fødselsdag i dag. Tillykke, mamme. Jeg ved, at hun ser det her. Så tillykke, mamme. Jeg er som sagt på vej ud af døren, fordi at i dag er det mandag. Det vil sige ny uge, nyt liv. Og i dag består ny uge, nyt liv af, at jeg skal ud og løbe. Jeg skal mødes med Julie, vi skal løbe i dag, eller gå, vi ser lige på, hvad vi kan, fordi vi har haft en hård weekend. Altså rigtig hård. Puh, vi har været stive Lisbeth Jørgensen. Det må jeg bare sige. Nu ringer hun på FaceTime. Nej, skal jeg spørge lige, hvad tid du er her? Jeg cykler lige om lidt, faktisk. Okay, kom nogen derude der. Men planen er i hvert fald, at vi skal ud og løbe, slash gå, hvad vi lige kan holde til, fordi man skal heller ikke presse sig selv for meget. Til gengæld vil jeg lige slå et slag for, at Julie og Signe har startet deres egen kanal. Jeg har fået dem presset ud i det. Ikke fordi jeg har presset dem, de ville også gerne selv, men jeg har lige givet dem et skub på vejen. Og derfor vil jeg selvfølgelig også lige give dem et kæmpe shoutout. Jeg linker deres kanal nedenunder, og deres første video, den tror jeg er ude, når I ser den her. Så husk at trykke på subscribe, så de kan få en rigtig god flyvende start fra start. Jeg elsker, at de er startet. Jeg synes, det er det fedeste, og jeg vil se deres liv og deres vlogs og deres alt, hvad de kommer til at lave. I hvert fald, velkommen til den her vlog. Vi skal hygge os hele dagen. Jeg har en aftale med Matti senere. Det bliver også rigtig hyggeligt. Og indtil da, synes jeg bare, vi skal tage dagen, som den kommer. Jeg skal redigere lidt, og jeg skal dit og dat og løbe og juhu. Nu vil jeg starte med at pakke min bag, fordi den har jeg ikke, og jeg skal faktisk have et tæppe med i dag. Mit værelse, det ligner simpelthen, nej, rodebutik. Sådan er det, og det blev det til. Kan I stå her? Ja, I står det. Nu pakker jeg mine ting og mine sager. Computer, lader og høretelefonen. Nå, hvad skal jeg mere have med? Jeg skal i hvert fald have det i mit net. Tæppe. Så er spørgsmålet, om jeg skal tage min store jakke på, eller hvad man lige gør. Jeg ved ikke, hvad man løber i af tøj. Altså, jeg er jo ikke en løbeperson, eller alt muligt andet rytmisk. Nå, jeg får lige styr på mit liv. Så er jeg kommet ind til Jula. Hvad skal vi nu? Vi skal ud og løbe. Og jeg er lige ved at tude over det. Min krop kan allerede ikke, den har givet op. Men vi har taget løbetøjet på begge to. Eller jeg har bare en flis på, for jeg tænkte, at det måske var varmest. Jeg er bleg. Nå, så vi skal stige afsted, og I kan lige komme i laderen imens, fordi jeg har glemt at lade jer op i nat. Det glemmer jeg ellers aldrig. Så nu tager vi afsted, og så må vi se, om vi er mennesker, når vi kommer tilbage igen. Mens fan. Skal du have dem på? Ja, mens jeg løber. Nå, hej hej. Åh, jeg kan ikke. Jeg kan lige se, hvor lang tid vi har brugt, faktisk. Ja, præcis. Klokken er blevet 20 minutter i 11, og vi er lige kommet hjem fra at have været ude at løbe, og vi har været nede på Israels plads og lave øvelser foran hele befolkningen. Puh, det var hårdt, faktisk. Imens vi lavede øvelser, mavebøjninger og alle bøjninger, man kan, så sad folk rundt om os og kiggede på, mens de spiste en god runder med ost. Og det vil jeg have. Vi løb faktisk rundt om to søer, vi var ret gode i forhold til, det var første gang. Vi gik også lidt. Ja, det var hårdt. Og vi har cirka løbet 3 km. Så mandagen og ugen fandme skudt i gang. Jeg er stolt af os. Og nu har vi lige været i Fakta, lige efter vi har været ude at løbe. Det er derfor, I har ikke været med i Fakta i dag, fordi at jeg havde ikke mit kamera med, fordi det kan man ikke lige løbe med. Og nu vil jeg vise, hvad vi har købt. Jeg har købt en vand, bare fordi det er godt at have en vandflaske, føler jeg. Så jeg har købt Pink Lady, fordi det er min verdens bedste æbler. De smager ting og sager. Riskiks, hvor der skal kyllingepålæg på. Det her det er bare det billige fra Ekstra, fordi jeg kan spise alt faktisk. Og så en hytteost, lille klat oven på det. En drikke yoghurt. Ej, den er så god. Hvad er det med blåbær? Æggelaps. Så er det Julies tur. Jeg har købt kalkunbækkerne igen. 150 kalorier i sådan en hel pakke. Det er altså ting og sager. Så købte noget at stege på, men jeg valgte den her i stedet for olie, fordi det er mere kaloriefattigt. Så har jeg også købt sådan en fyr her. Og det her, det skal være min første bedste veninde. Den skal jeg spise nu. Og en vand og tur. Så jeg skal forslag til at blande op med tunen og hytteosten. Ja, de så. Det var faktisk meningen, at vi ville sætte os udenfor og lave produktive ting. Det er fordi, det blæser en lille smule, og vi gider ikke sidde og blæse væk. Vi laver produktive ting her, og så går vi udenfor, når vi skal. Vi kan drikke en fulde på et tidspunkt. Ja, ja. Kan ikke. Ja. Og Julie og Sines første video skal op på YouTube i dag. Den er linket i bio. Okay. Kan du tage os, fordi vi er gode og har løbet en tur? Skriv løbetur, hvis I har set så langt. Vloggen er lige startet næsten, så lad være med det. Nej, det må jeg faktisk gerne. Det er sjovt. Okay. Skriv løbetur, hvis I noget her til. Bare for, at det ikke altid skal være slutningen. Jeg skal have med, fordi jeg har lidt fra weekenden, der sidder her. Hos mig. 3, 2, 1. Har du husket at skylde? Nu lader min mor ind og sende. Sorry, Tine. Ej, jeg forstår ikke folk, der bedre kan lide de der sure nogen, som er fra træerne i skoven. Spørg bare lige, hvor er Pink Lady fra? Du ved, hvad jeg mener. De er også fra træerne i skoven. Vil du have det her? Jeg føler kun, at I har set gården, når der har været sang om aftenen, men prøv lige se, hvor pænt, når der er sol også. Det her er en drømmegård.
Hvad er du ved at lave, Julle? Jeg er i gang med sådan at uploade den der video der. Ja, spændende. Ja. Julle er ved at lave beskrivelsesboks til deres nye video. Ja. Jeg skal vise jer noget, som I faktisk har vist mig. Forleden dag, der snakkede jeg i en vlog om, at jeg piller vildt meget i mine neglerødder. Og det er et problem for mig, det har det været i så mange år, altså kæmpe problem. Og nu er der faktisk flere af jer, der har sendt den her TikTok til mig, som viser, at man kan købe en eller anden ring og pille ved ringen, så man ikke piller sine neglerødder. Sygt smart. Sådan her så hans finger ud. Og så har han brugt den der ring, og nu har han ingen problemer. Jeg skal have sådan en jo. Jeg synes bare, det er sygt fedt, at I sender den til mig, fordi at I ved, at det er et problem for mig. Det er så cute. Tak til jer, der har sendt den. Nå, men jeg er lige gået ind på Julies værelse for at snakke til jer, fordi hun sidder og er fokuseret virkelig meget på et eller andet, hun skal læse ud i køkkenet. Jeg skal snart til at have noget frokost, som bliver riskiks med kyllingepålæg og hytteost. Nu vil jeg gå ud og redigere lidt videre. Nu skal vi lave en kop kaffe, ikke? Jeg har ikke mælk. Måske jeg har noget mælk, men jeg ved ikke, om det er gammelt. Vi kan lige prøve at lukke til det. Vi sidder og er ret produktive begge to. Der er ingen, der siger et kvæk. Nej, det er super godt. Det er nemlig godt. Nå, et lys. Ja. Jeg kunne også tage et nap lige nu. Lige her kunne jeg godt. Power nap. Ja. Du skal da også have dine ting i køleskabet, skal det? Jeg skal lave en riskiks nu. Vi skal lige... Det er fordi løbeturen har taget hårdt på vores liv. Så. Det er godt, det er. Og så er der kaffe. Så. Nu skal jeg spise dem her. Jeg er vildt ked af, at jeg sidder i sådan en hønserøvslys, men altså, sådan blev det lige i dag. Og jeg har prøvet at skrue lidt på det, så det ikke er helt dumt. Det her, det er simpelthen min nye livret. Fucking kedelig livret at have. Skal du have en lille tune med? Ja, det skal hun. Nu har jeg spist riskiks, og nu nyder jeg min kaffe latte. Den er rigtig god. Riskiks. Klokken er blevet 2:30. Vi har siddet og arbejdet i 100.000 år, og vi har været rigtig gode, fordi vi har ikke engang holdt pause, ikke engang næsten. Og nu har jeg lige fyldt min vanddunk op, og man skal huske at drikke vand, så får man pæn hud, og man bliver sundere. Hold da, man lyder fornuftig lige pludselig, hva'? Og planen er nu, at vi skal ned i Fakta med en masse af Julies pant. Vi har meget pant. Skal vi gå i Irma og pant, eller Fakta? Vi kan næsten bare gå i Irma. Jo. Lige her. Det er klart noget. Du må gerne tage den her. Så får vi lige en pause. Ja, det bliver dejligt. Kyllingelår på dåse. Det skulle vi ikke lige bede om. Nej. Nå, det er andelår. Ja, det er andelår. Okay, andelår på dåse. Det gør det ikke bedre overhovedet. Nej. Vi står i kø til pantmaskinen. Så har vi sgu været i Irma og fået pantet. Spændende liv, egentlig. Så er hun der. Jeg er spændt. Sina og Julies video kommer ud om 10 minutter. Vi sidder her ved Fjeld og Fritid nu og hygger og holder pause. Det er så dejligt. Det er skønt. Der er jo ikke koldt. Det blæser det er rigtig fint her. Ja, men det er dejligt. Du larmer lidt faktisk. Det vil jeg ikke have. Så blev klokken 15, og ved du hvad det betyder? At mor er fri. Ej, det betyder, at videoen er oppe. Ja, du har været i skole. Ja. Hyg. Se, Sinelli. Hvad har I lavet? Jeg har pantet ved at løbe. Og arbejde. Er I tvillinger? I er søde. Du er fed. Hvad skal du lave? Jeg skal lave rugbrødsmad. Sidder du godt der? Ja. På køkkenbordet. Ja, det er det. Ja, jeg har en gave til. Hvad er det? Pundpind. Ej, jeg har ikke kunne finde det. Det ligger i min jakkelomme. Tak for gaven. Selv teksten. Hvordan går du med jeres video? Det går rigtig godt. Det er så cute. Den flyver. Ja. Fuldstændig. Så vi glæder os også til at se, hvad vi skal finde på at lave næste gang. Hvis jeg skulle bestemme, så skulle I lave en vlog. En helt normal hverdagsvlog, og det vil vi have. Hej så. Hvornår kommer jeg? Jeg tror, jeg sover skor. Jeg elsker radiser, og der er 17 kalorier i 125 gram. Klokken er blevet 17, og nu er jeg lavet aftensmad nu. Jeg skal ikke have aftensmad, fordi jeg skal spise med Matti. Han kommer og henter mig her, og så kører vi hjem til mig. Jeg ved ikke, hvad vi skal have at spise, men det må vi jo lige finde ud af. Tiden flyver. Tiden går så hurtigt. Jeg klarer allerede det her. Den her dag, den er flået derudad. Det er næsten helt ubehageligt. Ja, det er det. Plejer at gå langsomt. Ja. Altså, jeg føler, at vi er 28 i morgen lige pludselig. Tænk, at vi er 25. Ja, føj. Det er altså gammelt. Froder fredag. Nu der er vi. Vi er sgu alle steder. Er vi der? Ej, hygge. Hyggeblok. Hvor langt er du nået med den nu? 9 minutter. Jeg skal huske mit mundbind, fordi det havde jeg glemt før. Og nu har jeg fundet det igen, fordi det var i Sines jakkelomme. Mathias har lige skrevet, at han kører hjemmefra nu. Så han kommer forbi her og henter mig. Og så kører vi hjem til Mae og bestiller noget mad. Så nu smutter jeg fra julepigen. Nej, vi ses senere. Ja, vi ses senere. Så skal vi gå en tur senere. Og Mathias skal med. Hygge. Så hygge. Hygge. God skole. Tak skal du. Husk at gå på Julie og Sines kanal og abonnere. Jeg gør det. Tænk dig med lysthår, det vil jeg se. Ej. Ja. Yeah. Det ser sejt ud. Det er, det er min nye sang. Det er min nye sang. Skru op. Jeg hørte den kun fordi, at jeg hørte den synge i bilen i går på din story. Ja, den er jeg var så god. Den er pikke god. Hej med Tiki. Hej. Nu er jeg blevet samlet op af dåse. Af dåsen? Nu skal vi hjem til mig og have noget mad, skal vi bestille. Ja, det er dyrt til budgettet. Ja, rigtigt. Det er det første dagen, der
Hvad? Jeg brugte den lige hurtigt. Gjorde du? Det er sådan, mit tvilling er sådan en video. Ja, har du set den? Mm. Jeg synes, det er fucking nice, de startede. Man ventede også bare på det, ikke? Hvis man keder en adret, så skal vi have noget fra Wii. Ja, og jeg er så klar på det. Også mig. På med brillen. Fra A-kærpet. Så skal Sutti have en lille boy. Jamen, han skal hedde Finn. Han skal fandme da ikke hedde jo, Finn. Det har jeg da sagt til dig. Nej. Har jeg ikke? Han skal ikke hedde Finn. Det kan lidt. Ish, ja. Ja, og han skal ikke hedde Finn. Jeg skulle også til at skrige. Vi smutter herfra. Så er vi sgu kommet hjem til min hytteost. Og skal vi bare bestille noget mad egentlig? I'm hungry. Besked fra Tinder. Din hemmelige beundrer er ikke så hemmelig mere. Nå, spurgt. Okay, det der er sket er, at WeDo, de åbenbart havde lukket alle steder, fordi de har så travlt. Så nu har vi bestilt noget andet, og vi har nemlig bestilt grød. Grøden, ja. Og jeg skal have en dal. Jeg har aldrig smagt det før, men jeg har hørt om det, føler jeg. Det er noget linseværk. Og han skal have en svampe bigotto. Så lige nu ligger vi her og venter. Det tager 5 sek, fordi grød ligger en spytklat fra mig. Så har vi fået mad. Det ser da meget frøderen ud. Mathias har fået sådan en god en med trøffel. Fuck, hvor lækkert. Det dufter i hele rummet. Jeg laver en lille taste test herovre. Er du klar? Mmm. Lidt stærkt. Sådan en lille tint af chili. Kan du lide? Mmm. Du er da ikke så kredsen, føler jeg. Mm-mm, jeg kan spise alt. Lækkert! Status på vores liv er, at klokken er blevet 8:30. Vi har spist for 100 år siden, og nu har vi ligget her og hygget. Og nu går vi lige om lidt hjem til Heine, hvor vi skal hjem sammen med Jule. Det var meningen, andre fra Jaja også skulle med, men nu springer folk fra, fordi de har ondt. De har ondt i hovedet. Hvad er det? Du skal ikke! Nå, vi skal snart hjem til Heine. Det her er en gale butik. Der nærmer sig. Hvad laver du? Grøntsager og kylling. Er du blevet fitnessinstruktør? Så blev jeg sgu da i går, kan du huske det? Grøntsager, kylling og ris, det er sådan noget rigtig fitte mad. Nu er vi mødtes med Jule. Gud nej, hej, er I også her? Hej. Ja, vi står i Netto, fordi Jule skal have været skraldeposer. Skraldeposer, det er mig til moresten. De har altså ting og sager i den her Netto. Gud, det er løgn. Det er man til side. Er I her? Jeg var sådan, oh my god, er det en eller anden kæld? Det har vi her. Milkshake med strawberry. Hvad skal man vælge? Jeg tror mango er ret frøderen. Jeg tror også mango er ret frøderen. Aloe vera klumper i. Det elsker bra, og det er det sidste, jeg skal have i min kæld. Jeg synes også, det er virkelig ulækkert. Det her det er min afdeling i Netto. Elsker se de her ting. Ja, de er lige her. Var det ikke den? Ej jo, det er den, det jeg skal have. Det var den lille. Ja, det var den der. Jeg bliver nødt til at købe den her til mine ting og sager. Ej, den er faktisk ret sød. Jeg lavede så mange perler, da jeg var yngre. Sådan nogle her. Brusebørste, hvor at den filtrerer og renser vandet for tungmetaller og bakterier. Det er sikkert mange andre ting, der også er godt for håret. 50 kroner. Ja, så 25 hver. Skal jeg købe den? Ja, ja, ja. Nå, men nu løber vi fra Netto. Hej. Det her det er sådan noget, jeg tyder over. Ej, musesutti. Nå, men vi er oppe ved Heine nu. Ja. Henrik Vendige. Vi får lige sådan en god energidrik her uden kalorier. Lækkert. Skål. Hvad får du, Julie? Chiagrød. Smager det godt? Optur. Tak fordi I så med. Vi afslutter her hos Heine, fordi Julie skal låne mit kamera med hjem i dag. Fordi hun skal nemlig vlogge i morgen sammen med Signe. Vi har ikke lige fået udstyr nu. Så det er rigtig sødt og nat lige at låne os det. Nå, så nu siger vi bare... Svejse røren. Tak. Tusind tak, fordi I så med i den her vlog. Hvis I nåede hertil, så gå ned og skriv pænt hjem. Pænt hjem. Fordi de bor så flot herhjemme. Altså så pænt jo. Nå, vi ses bare igen i min næste vlog. Husk at subscribe og like videoen. Husk at gå ind og tjekke Jule og Signe ud. Deres kanal er linket i bio. Hej hej. Fed musik. Har du lige fået briller med hjem? Yalla bye.